Men i en verden, der dybest set forsvinder for øjnene for os, fordi vi skifter frekvens, vi bliver mere og mere en ny udgave af verden og os, og en verden, der faktisk er meget i tumult og i uro. Hvordan er vores identitet? Hvem er vi som mennesker? Jeg oplever, der er flere og flere, der mister job, der ikke kan finde sig selv efter den der identitetsskifte. Hvis ikke jeg er leder eller medarbejder et sted, eller hvis ikke jeg længere har den jobtitel, jeg har, jamen hvem er jeg så? Og der er også mange, der mister deres nære og kære. Og når vi mister den del af vores identitet, hvem er vi så? Søn eller datter eller mor eller far? Hvis vi mister tilhørsforhold til et sted, hvem er vi så? Hvor ligger vores dybeste identitet, når alle de her lag bliver pillet væk en for en? Og alt det vi har kendt, og alt det vi kunne holde fast i, begynder stille og roligt at skifte og forsvinde og blive forandret. Hvad kan vi holde fast i? Og det som jeg mere og mere mærker, efterhånden som jeg selv bliver ældre og mere vågen, det er jo dybest set, at vi er kærlighed. Vi er faktisk ren lys og kærlighed, forankret i en fysisk krop, som dybest set igen består af ren energi og atomer, molekyler og fotoner. Så vi er simpelthen lys og kærlighed i bevægelse. Og når vi forstår den del af ligningen, så bliver det meget nemmere at gå igennem livet. Fordi vi ikke længere holder fast i en gammel identitet. Vi kan holde fast i noget, der er meget mere værdifuldt, noget, der er meget dybere, noget, der er meget mere ægte. Og noget, der ikke forsvinder, uanset hvad der sker omkring os i verden.